Free trade can be wonderful if you have smart people. But we have people that are stupid. We're dying. We're dying. We need money. We have losers. We have losers. The Dansk YouTube dream is dead. And we will make Dansk YouTube great again. Thank you. Thank you very much. Bedsvend YouTube, jeg vil godt lave et mega godt kampagne her på YouTube. Som dig siger, og som Johnny siger, som alle mulige andre YouTuber siger, at YouTube er for tabt. Nyt indhold, som folk aldrig har set. Så jeg vil godt gøre YouTube god igen. Altså dansk YouTube vil jeg godt starte igen. Vi skal stop med at lave fedt et spillers video, men det er okay at lave det, men bare med at lave how to make a fedt et spiller dansk, det er ikke fedt. Og plus, vi skal finde vores egen idé. Vi skal ikke lave det andre, som de andre gør. Det er ikke fedt. Måske har jeg lavet sange i weekend, som Benjamin Jørgensen har lavet. Men den gang har jeg, var jeg også lidt vidtaget af min hjerte. Vi skal gøre YouTube fedt igen. Det skal være fedt at se YouTube. Og ikke sådan, nej. Nu er det fedt et spil igen, fedt et spil igen, fedt et spil igen. YouTube er for tabt. Men det budskabet, vi laver et hashtag. Hashtagget, det skal være stop for tabt YouTube. Så hashtag stop for, for tabt YouTube. Så smid det der kommentar ned under, at hashtag dansk YouTube er for tabt. Og så vil jeg godt have, at du laver en video om, at vi prøver at få dansk YouTube til at blive godt igen. Så vi skal stoppe det, og det vil jeg godt have, I skal være med til. Jeg tror, det var det. Lad os få YouTube op igen! Så vil vi make dansk YouTube great igen. Hej hej.